Rundt omkring på vores institutioner og plejehjem sidder medborgere, som i mange år med flid og sparsommelighed har været med til at skabe dette samfund af overflod og social tryghed. Egon Olsen, føler du dig svigtet? Ja, svigtet og ensom. Og det havde du ikke ventet? Nå, jeg ved snart ikke. For hver lussepuste og hængerøv skal man lede længe efter. Et par døde syge hundehoveder, fede fyre, fjode fnatmider, bløddyr, elendige socialdemokrater, slapsvanse, skidesprællere, skvat. God gamle Egon, var det godt at se dig igen. Men nu bliver alting godt igen, for nu er vi sammen. Hvor meget så, Egon? 10 millioner. Dollars? Nej, kroner. Det bliver skatteyderen, der kommer til at betale, så jeg vil være rimelig. Her, Egon Olsen, en kriminel, en serieforbryder. En hædersmand, fordi han udelukkende beskæftigede sig med ulovlig kriminalitet. Er vi skulle opleve det igen? Egon Olsen er en farlig person. Han ved for meget. Har du glemt det, Egon? Selvfølgelig har jeg ikke glemt det. Jeg kan bare ikke huske det. Du kan ikke huske en skid. Hold da kæft, han er skidefuld. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Gammel far. Jeg vil gerne have noget kamille til. Hvordan i helvede du kommer herind? Banken bag dokumenterne er dukket op i Danmark. Jamen, hvad gør vi ved det? Vi har ikke set, ikke hørt, derfor ved vi ingenting. Dokumenterne må og skal destrueres. Jeg vil personligt. Nej! De har intet hørt, intet set, men de har det fulde ansvar. Tak. Ja, det er partibankchef. Den berømte klap, du. Så kæft, roligt. De foretager dem, melder han direktøren. Tekniske kalamitet. Jeg bliver snydt, bedraget og ydmyget. Ja, det vil jeg også nok sige. Hvor bliver jeg? Hundeho!